Det her er den fedeste bil, jeg har kørt meget, meget længe. Den er simpelthen så fantastisk. GR Yaris. Hvor skal vi starte? Fordi der er så mange ting, jeg gerne vil fortælle jer om med den her bil. Men lad mig bare lige understrege igen. Den er sindssygt fed. Virkelig, virkelig fed. Der er måske nogen af jer, der tænker, jamen altså prøv at love, er det ikke bare en hjemmehjælperbil med nogle store fælge? Altså, hvad fanden er det for noget? Og der tager I grueligt fejl. Prøv at forestille jer, at den her bil er en kampsportsudøver, ikke? I stedet for sådan en stor bokser, som en, det kunne være en Mercedes AMG, ikke? Det ville være sådan en sværvægtsbokser. Så det her, det er sådan en lille let thai-bokser, sådan en lille hissig satan, som ser ud af ingenting, som bruger sko, der er mindre end din søster, men så bare fuldstændig smadrer dig. For den her bil, den har 261 heste, den har firehjulstræk, og så har den bare nogle køreegenskaber, som får dig til at grine hele vejen til dommedag. Det er, lad mig understrege igen, en fucking fed bil. Nå, lad os nørde lidt, fordi der er masser at tage fat på. Som sagt har den firehjulstræk, så lad os starte der. I standard, normal, som køreprogrammet hedder, så trækker den 60% på forhjulene, 40% på baghjulene. Så har den to andre indstillinger, track og sport. Og track, der er 50-50, og sport, der er så 30 foran og 70 bagpå. Og det er altså der, hvor det for alvor bliver sjovt. Den her bil er udstyret med en såkaldt circuit pakke, som har større bremser, og så er der et torsen differentiale både på foraksen og på bagaksen, som virkelig kan sende kræfterne ned i jorden. Og så derinde under, der er et særligt skjold til undervognen, så du faktisk ikke bare kan køre stærkt på landevejen, du kan også være en ballade med grus, ligesom en rigtig rallybil. Nå, skal vi starte indenfor, fordi der er et par ting ved den, som irriterer mig lidt. Sæderne her er i sig selv super fine, men man sidder for højt i bilen. Måske er det fordi, at GR Yaris har en 15 mm lavere taglinje. Men du kan altså ikke få bilen eller sædet langt nok ned. Og så er der en anden ting, og det er sådan en rigtig klassisk Toyota-ting. Hvad fanden er det her for noget? Når du skal indstille og justere sædet, så er det stadigvæk sådan en, du hiver i, og så er der sådan nogle forskellige trin. Og det betyder, at jeg ikke kan finde min optimale sideindstilling, ikke? Come on, mand. Det er en fucking bil til over 500.000. Det her, det kan I godt gøre bedre. Det samme gælder gearknuppen, ikke? Mange, mange tak for, at I vælger at lave en bil med manuel gear. Super fed gearkasse, og den er lidt knoklet, og den skal virkelig sådan hamres igennem. Men du får bare en helt anden oplevelse af fart, når du selv skal skifte gear. Men prøv at se den her gearknop, ikke? Den minder mig om den, min far han havde i sin Yaris i 2004 eller sådan noget. Come on, mand. Hvorfor kan vi ikke få noget, der er lavet i aluminium eller et eller andet? Motoren i sig selv er et lille kunstværk. Den her motorhjelm her er for øvrigt lavet i aluminium. Hele bilen vejer bare 1280 kg. Så aluminium, dørene er også aluminium, og bagklappen er også aluminium. Og selve taget, det er lavet i kulfiber. Så 1280 kg til 261 heste. Det er en 3-cylindret motor. Ja, what the f? En 3-cylindret motor på 1,6 liter, udviklet specifikt til den her bil. Og det har noget at gøre med, at den skal opfylde kravene til rally, fordi den her bil er jo i virkeligheden en rallybil i forklædning. Og det er den altså, fordi de nye krav i VM i rally forlanger, at man skal producere et antal biler til gaden. Nå, men 261 heste, og de kommer altså først ved lige knap 7.000 omdrejninger. Så når du giver den pryl, så kan du virkelig mærke, hvordan effekten bare bliver voldsommere og voldsommere op til 7.000 omdrejninger, og så er det på tide at skifte gear. Selve drejningsmomentet, det er 360 Nm, og det er altså en helt flad kurve fra 3.000 omdrejninger og så op til 5.000 omdrejninger. Og det betyder, at du bare har bundtræk hele tiden. Og noget af det, som det også er lykkedes Toyota at gøre, det er at lave en bil, hvor der ikke er ret meget turbotone. Du træder speederen ned, og så tager den bare fat. Så er der bremserne. De kan satme at bremse. Og så prøv at se en af detaljerne her, ikke? Som adskiller den her bil fra hjemmehjælper-versionen. Ikke? Den er altså bred, den her bil, den er. Den er 6 cm bredere end den almindelige Yaris. Så hvis du skulle være i tvivl, så bare kig på de der hofter der. Hips don't lie. En latterlig joke, var. Sorry. Nå, bagagerummet er jo også til grin. Og til gengæld så
Det ved de jo godt, Toyota, så bagagerumsdækken er sådan en flagrende plastikting her. Men prøv lige at se noget tech hernede også. Batteriet, det er selvfølgelig flyttet om bagved for at få den optimale vægtfordeling. Bagagerummet, det er også en, eller hvad hedder det, bagsædet er også en joke. Der er ikke ret meget plads i om, men det er også pisse lige meget, fordi det eneste du vil gøre, det er at sidde lige der. Fordi det er der, det hele sker. Igen, lad mig understrege, Toyota, det er en fantastisk genial bil, I har lavet. Jeg elsker den, og jeg har lyst til at tage den med hjem, og det er meget, meget ærgerligt, at den koster 500.000 kroner. Sådan er det. Hvad hedder det? Al den teknologi, I har proppet i, den er dyr. Men den her er faktisk endnu dyrere, fordi den har den her circuitpakke, som lige koster 76.000 kroner oveni. Så jeg går hjem og samler flasker, fordi jeg må have den her bil selv. Den er simpelthen for fed.